Tak for invitationen, og jeg glædede mig meget til at komme. Jeg skulle sige lidt om ansvar, og det er jo særligt i lyset af denne her tænkepause, som kom i maj 2018. Og med sådan et begreb som ansvar, så berører man også, og det har jeg i hvert fald gjort i den her tænkepause, og det skyldes nogle af de ting, som Jens også sagde, når forlaget har ønsket om at skrive de her bøger, som når ud i en bredere kreds, og med det her emne, så var det vigtigt for mig, da jeg skrev den her, også at tage nogle lidt aktuelle problemstillinger op. Altså ting, som man også kender fra medierne og dagspressen, som bringer spørgsmål om ansvar frem. Der er det med det, når man tager aktuelle emner op, der ender man lidt i det, som en af mine kolleger siger, så er man altid lidt bagefter. Fordi verden forandrer sig hele tiden, og der melder sig hele tiden nye spørgsmål. Så nogle af de eksempler, som jeg nævner i bogen her, dem vil jeg ikke bruge i dag, fordi der er sket meget i mellemtiden. Så jeg har prøvet i dag i foredraget her også at bringe nogle lidt nyere eksempler ind, men dem kan jeg altså ikke finde i tænkepausen her, fordi at jeg har forsøgt også i dag at trække nogle lidt mere aktuelle ting frem. Men vi skal sige lidt om ansvar nu her, og det har jeg valgt at gøre på den måde, at jeg bygger det lidt op over de her kapitler, som I også kan finde i tænkepausen. Og det følger sådan en grundstruktur i tænkepausen, hvor jeg først forsøger at indkredse lidt, hvad er ansvarsbegrebet overhovedet for noget? Og her er jeg præget af arven fra Aarhus, kan man sige. Jeg er præget af nogle af de forståelser og ansvar, som man også kan finde hos Aarhus teologen K.E. Løgstrup. Men jeg er også meget præget af den tyske teolog Dietrich Bonhoeffer, som Jens også nævnte. Bonhoeffer er en af de, hvis man ser på det 20. århundredes protestantiske teologiske tænkning, så er Bonhoeffer en af de store navne i, hvad et ansvar overhovedet er for noget. Det er han både i den måde, han levede det ud på i sit eget liv, men også i sin gennemtænkning af det og sin udfoldelse af det i et af sine store hovedværker om etik, som blev udgivet efter Bonhoeffer døde. Det er jo et sjovt for mig at være her i dag også på grund af Julius, som sidder her. Julius fulgte et kandidatforløb, jeg havde om Bonhoeffer etik for nogle år siden nu. Så noget af det, som jeg måske berører her, det vil måske også være genkendeligt for Julius. Men altså først vil jeg sige lidt om, hvad ansvar og gensvar er, og så bevæger jeg mig ind på spørgsmålet om, hvor ansvaret har sit udspring. Og der er det en af mine pointer i den her bog om ansvar, at det formes i de livssammenhænge, vi indgår i, ikke mindst i familien, og det er derfor, det har den her overskrift i familiens varme skød. Så bevæger vi os lidt ind på nogle områder, hvor ansvaret bliver udfordret, eller nogle moralske kriser, og det er især på et samfundsmæssigt plan. Og så kommer der et afsnit omkring ansvaret i forhold til videnskabelig udvikling, klima, og så kommer der det sidste kapitel, det er et lidt teologisk spørgsmål. Fordi hvis ansvaret har det i sig, som jeg vil komme tilbage til, at vi jo står til ansvar over for nogen, så melder det teologiske spørgsmål sig jo, hvem er det, vi i sidste instans står til ansvar over for? Altså, hvad er ansvarets yderste horisont? Og der berører vi lidt en af de her spørgsmål, som jo også var lidt et dilemma, kan man sige, med sådan en, som, da jeg skulle skrive tænkepausen her, fordi som teolog har jeg jo et synspunkt omkring og en holdning til, hvad ansvarets yderste instans er. Men netop på grund af det, som Jens også sagde, at tænkepauserne er skrevet til en bredere kreds, også dem, der måske ikke lige deler det livssyn, som jeg har, der kan det jo godt være, at man kommer frem til en anden slutning, en anden konklusion på,
hvad man mener ansvarets yderste horisont er. Så jeg slutter bogen med nogle lidt åbne spørgsmål, for også at invitere læseren ind til selv at tænke med omkring, hvad er ansvarets yderste horisont. Men altså, hvis vi bevæger os ind på først, hvad ansvaret er for noget, så er det for det første vigtigt at huske, at ansvaret det er noget, vi får givet. Så ansvaret er også et fænomen, kan man sige. Der er det med fænomener, at de er der, uden vi næsten ved, at de er der. Det er ikke noget, vi selv er herre over. Det er ikke noget, vi selv bestemmer. Fænomenerne, de melder sig, de kommer til os, uanset om vi vil det eller ej. Og på samme måde er det med ansvaret. Vi er ikke herre over ansvaret, så at sige. Vi opfinder ikke ansvaret. Det har ikke sin kilde i os selv. Det kommer til os. Det er noget, vi får givet. Det, der er det afgørende spørgsmål, det er, hvordan vi forholder os til det. Altså afviser vi det? Tager vi det på os? Løfter vi det? Forvalter vi det på en forsvarlig måde? Men at ansvaret melder sig, og at det kommer til os, det skyldes ikke os selv. Det kommer ikke fra os selv. Derfor kan man også blandt nogle af de her ansvarsetikere opleve en vis reservation over for tanken om mennesket som det, man kalder for autonomt, altså at mennesket er selvlovgivende. Tanken om, at mennesket så at sige er sin egen lovgiver med sin fornuft, selv formulerer etiske retningslinjer. Der er ansvarsetikerne, de er mere skeptiske, fordi de siger, nej, vi er egentlig ikke på den måde selvlovgivende som mennesker, det kommer ikke fra os selv, det er der på forhånd. Det der, og det kommer til os. Det, der er det afgørende, det er, hvordan vi forholder os til det. Og nu har jeg sat billedet her af en ung far ind med sit barn, og jeg havde i nogle tidligere slides faktisk et billede af, hvor jeg fik lagt vores første datter i armene inde i sådan en fødestue. Uanset om jeg bruger sådan et meget personligt billede eller et lidt mere stiliseret billede, her, som jeg har fundet her, så er pointen den samme. Når man får lagt et barn i armene, så er det en af de mest konkrete illustrationer af, hvordan der bliver lagt et ansvar hen til en. Det kommer til en, det bliver lagt hen til en, og så er det op til en, hvordan man påtager sig det, hvordan man løfter det her ansvar. Dermed er også sagt, at ansvaret er noget, der sætter os ind i nogle sammenhænge. Et af hovedpointerne i ordet og i ansvar, det er, at det er gensvar, eller det er respons. Det ligger også i det danske ord om ansvar, så det er sammensat af de her to stavelser, gamle danske stavelser, altså at vi ansvarer, eller at vi gensvarer. Så det vil sige, at i ansvaret, der responderer vi. Vi modsvarer på noget, der kommer til os. Så det betyder jo dels det her med, at vi ikke selv er kilde til etikken. Vi er ikke selv dem, der er udspring, eller er etikkens udspring. Men det betyder også, og det er en anden vigtig side af ansvarsbegrebet, vi bliver hele tiden sat ind i relationer til hinanden. Og udover det der med, at vi ikke er kilden til etikken, så har det også det her med, at det er et relationelt begreb. Altså, vi bliver sat ind i relationer. Både til vores medmennesker, både til naturen, kan man sige, hvis man ser på ansvaret som noget, der handler om vores forvalterskab i forhold til natur og klima. Men teologisk kan man jo også sige, jamen måske bliver vi også sat ind i et ansvarsforhold, et gensvarsforhold til en højere instans. Måske bliver vi også ind i et ansvarsforhold i forhold til Gud. Løgstrup, han formulerer det på den her måde. Han har sådan en tekst, en af hans scenetekster. Løgstrup er jo mest kendt for sit hovedværk der fra midten af 50'erne, Den etiske fordring, kom i 56. I den er der et kapitel om
ansvar. Og det er en meget fin og en meget kort tekst om, hvordan Løgstrup forstår begrebet ansvar. Han starter den her tekst med at sige, ansvarlig bliver man af, at noget kommer til at bero på en. Og der kan I også høre i den her formulering, at der er sådan nogle, næsten nogle lidt passive formuleringer. Man bliver ansvarlig af, at noget kommer til at bero på en. Altså det er ikke noget, man selv finder på, men det er fordi, at der er noget, der skal gøres. Og det ansvarliggør en så at sige, at det her har meldt sig, det her det er man nødt til at forholde sig til, det her der er noget, der beror på, hvordan man løfter det her ansvar. Så for Løgstrup, der er det, og jeg brugte før ordet fænomen, men sådan er det jo også med store træk i Løgstrups etik, den kan også læses som det teologer og filosofer vil kalde for en fænomenologisk etik. Altså, der er nogle grundfænomener i vores tilværelse, der melder sig, men som vi ikke selv er herre over. Bonhoeffer, han formulerer det her omkring ansvar på en lidt anden måde. En af de store forskelle, der er mellem Bonhoeffer og Løgstrup, det er, at hvor Løgstrup tænker meget skabelsesteologisk, altså det handler om det fælles, det almene liv, som vi alle er en del af, så tænker Bonhoeffer meget kristologisk. Altså verden kan ikke forstås uafhængigt af Kristus. Det er igennem Kristus, at vi forstår verden. Det er i Kristus, vi så at sige får den dybere forståelse af, hvordan livet i virkeligheden er. Og derfor vil Bonhoeffer altså på den ene side sige, at ansvaret det er noget, der melder sig i livet. Det viser sig i det liv, vi lever sammen, samtidig. Så vil Bonhoeffer også sige, at det liv, vi lever sammen, det får vi udlagt, forklaret i Kristus. Så det er i Kristi kald til os, i Kristi ord til os, og den måde, vi der gensvarer på det, det er der ansvaret viser sig, når Bonhoeffer skal tale om ansvar. Så det er Kristus, der kalder os til ansvar i det liv, vi lever, og der gensvarer vi. Samtidig er det også et liv, som udfolder sig i det, hos Bonhoeffer. Er det et ansvar, der udfolder sig i det liv, som vi har sammen? Så I kan godt høre, at ansvar det er et etisk begreb, der er meget optaget af at sige, der er altså noget der skal gøres. Der er noget, vi er nødt til at løfte. Der er noget, vi er nødt til at forholde os til, om vi vil det eller ej. Det betyder også, at ansvarsbegrebet det er treledet, så at sige. Der er en amerikansk etiker, Gerald McKinney, som i en artikel om ansvarsbegrebet sætter det meget fint op og udfolder hver af de her dele. Nemlig at X, det er den person, der handler, eller subjektet, X er ansvarlig for Y. Y, det er opgaven, det er det, man skal tage sig af. Over for sæt. Så McKinney, han vil altså sige, at ansvaret er tredelt. Det handler dels om en, der handler, om subjektet, og der kan man, som McKinney siger, der kan være både stærke og svage teorier om subjektet. Nogen vil lægge meget vægt på, at subjektet er den handlende. Det møder vi for eksempel hos sådan en som den tyske oplysningsfilosof Kant. Andre, de vil være sådan lidt mere lidt frem og tilbage med, i hvor høj grad er det egentlig, at det her det udspringer fra subjektet. Nogen vil sige, Luther er et eksempel på sådan en person, fordi måske er det ikke subjektet, der gør de gode gerninger, der gør kærlighedens gerninger hos Luther. Måske er det i højere grad troen, der simpelthen virker det igennem det kristne menneske. Altså det er troen, der sætter sig igennem. Så subjektet som sådan bliver måske lidt svagt hos Luther. Der er også en masse diskussioner hos Luther omkring den frie vilje. Hvor fri er vores vilje egentlig? Og det er interessant, når man læser sådan en som den danske teolog Løgstrup i lyset af Luther. For hos Løgstrup er det næsten som om, at subjektet det forsvinder. I den her lille tekst om ansvar for etiske begreber og problemer,
Der kommer Løgstrup nemlig også ind på det her med, hvor mange led der er i ansvaret. Og der nævner han ikke subjektet. Han siger, at ansvar er et dobbeltsidigt forhold. Det handler om, at man er ansvarlig for A over for B. Så for Løgstrup er det dobbeltsidigt. Der er en opgave, og der er en instans. Men subjektet er væk. Og det siger måske noget karakteristisk om Løgstrups position, også når han for eksempel andre steder kan tale om de suveræne livsytringer, som nærmest kan sætte sig igennem, uafhængigt af den person, der handler. Men altså, de fleste vil sige, blandt andet McKinney og andre, de vil sige, der er tre dele af det. Der er et handlende subjekt, altså X er ansvarlig for Y, så er der Y, så er en opgave, og så er der den her tredje instans, som man er ansvarlig overfor. Og spørgsmålet om opgaven er jo altid interessant. For nu, altså, hvad er det for en opgave, man er sat til at varetage? I bogen der bruger jeg diskussionen omkring se og hør, og hele den skandale, der var omkring, hvordan de havde brugt nogle fortrolige kreditkorts transaktioner til at finde ud af, hvor kendte personer opholdt sig henne, altså den såkaldte tys-tys-kilde, og alt det, der kom ud af det, og hvordan det jo også endte i en retssag og en domfældelse. Men man kan sige, hvad var det egentlig, det blad og redaktionen af det blad var ansvarlig for? Handlede det om, at de skulle få høje læsertal? For så ledte de op til opgaven. Det var måske en opgave i forhold til en bestyrelse, som krævede, at man fik nogle høje læsertal. Eller var det en ansvarlighed over for landets lovgivning? Ja, det var der jo så nogle domstole, der mente, at den opgave den havde de ikke levet op til. Så hvem man er, hvad det er for en opgave, man har, og hvem det er, man er i sidste instans ansvarlig overfor, det er ikke altid helt så enkelt. En anden område, som jeg nævner i bogen, det er krigen i Irak, altså, i 2000, invasionen i Irak i 2003. Og den bruger jeg til at illustrere et vigtigt forhold ved ansvarsbegrebet, nemlig at ansvar kræver en vis usikkerhed. Altså der må være en vis åbenhed over for, hvad der er det rigtige at gøre, for at man kan tale om ansvar. Hvis det lå fuldstændig fast og var fuldstændig entydigt, eller omvendt kan man sige, hvis vi handlede som robotter eller som maskiner, så gav det ikke mening at tale om ansvar. Ansvaret er afhængigt af en vis usikkerhed. Invasionen i 2003 i Irak, den var et eksempel på, at vores danske politikere handlede på et usikkert grundlag. Der var usikkerhed omkring, hvorvidt Saddam Hussein egentlig havde de her masse ødelæggelsesvåben. Det mente amerikanerne og andre så, at han havde. Efterhånden, som krigen udfoldede sig, så fandt man jo ud af, at det havde han måske alligevel ikke. Så måske havde man faktisk foretaget der en invasion på det var på et usikkert grundlag. Måske var invasionen også foretaget på et grundlag, som ikke var helt sandfærdigt. Alligevel var det nødvendigt i den situation at handle. Og sådan er det jo med mange opgaver, at selvom man kan være usikker, og man ikke rigtig kan vide, hvad det er, som er det rigtige at gøre, så kan man være kaldet til stadigvæk at handle. Et eksempel, som man jo også i de her dage kunne nævne, det er, hvordan vi har skulle forholde os til den flygtningestrøm, der kommer fra Ukraine. Der er vi også blevet stillet over for en ny situation, et nyt spørgsmål, som har afkrævet en form for ansvar, både på et nationalt plan, men også i små lokalsamfund, i kirkesamfund rundt omkring i Danmark. Hvordan skal vi forholde os til de fremmede fra Ukraine, som nu kommer til os? En af de diskussioner, som jo har spillet en stor rolle i de her uger, det er, hvad med den
Hvad er den forskel i den måde, vi har mødt de fremmede fra Ukraine på, i forhold til de fremmede fra Syrien? Hvad er den forskel udtryk for? Er den udtryk for, nu siger jeg det rent ud, selvom jeg kommer på tv, udtryk for nogle racistiske grundmotiver? Eller er den udtryk for, at vi har en berettiget tilknytning til et land, som geografisk og kulturelt er tættere på os? Hvad med konventionerne, som i udgangspunktet, må man sige, stiller et hvert menneske lige, uanset om det kommer fra Syrien eller Ukraine? Så den her seneste konflikt har ligesom meldt det her spørgsmål igen. Hvad siger det om os, når der melder sig en ny opgave, når der melder sig et nyt ansvar, som vi skal tage stilling til? I den her bog, som jeg udgav i midten af februar, der har jeg også et kapitel med om migrationsudfordringerne. Og jeg gør her brug af begrebet om gæstfrihed, og hvordan der er en, både op igennem de bibelske tekster, er en markant betoning af kaldet til at vise gæstfrihed. Og for eksempel i sådan en tekst som verdensdommen fra Matteus 25, der bruger Jesus det jo også som et billede på, at vi møder ham, så at sige, igennem den, der har brug for ly og føde og klæde og drikke og så videre. Altså den, der har allermest brug for hjælp, det er måske i virkeligheden Jesus, som vi møder der. Og det er også måske Jesus, som vi i virkeligheden afviser den dag, hvor vi ikke tager os af det menneske, som har brug for hjælp. Så jeg kredser lidt omkring det her gæstfrihedsmotiv i det kapitel. Men man kan sige, at det, der er en af grundtankerne i bogen der om kærlighedens ansvar, det er at bygge lidt videre på den her tanke om, at ansvar er et gensvarsbegreb, altså et responsbegreb, og stille spørgsmålet, jamen kan man tale om, at der kan være et gensvar, en respons, som er særligt præget af den kristne kærlighed. Så man kan sige, hvor denne her tænkepausen om ansvar har det ved sig, at de er skrevet til en bredere kreds, så er bogen om kærlighedens ansvar, den er skrevet mere til det kristne menneske, kan man sige, eller i hvert fald det er skrevet mere direkte ind i tanken og i spørgsmål omkring, er der et kristent ansvar. Altså er der på den ene side et ansvar, som handler om det liv, vi alle sammen lever, altså de livssammenhænge, vi alle sammen indgår i, og i den forstand noget alment og noget fælles, men samtidig giver det mening i det der almene og fælles at sige, der kan være måder at gensvare på, som afspejler en kristen kærlighed. Med andre ord kan der være en form for ansvar, som også bærer et vidnesbyrd om Kristus. Så det er sådan nogle af de grundtanker, der ligger i bogen der, og hvis man skal sætte det op sådan i lyset af nogle af de her to personer, som jeg også har nævnt, så kan man sige, det er diskussionen mellem Løgstrup og Bonhoeffer, som også ligger som nogle søjler bag ved den her bog om kærlighedens ansvar. Dermed også sagt, at jeg synes, der er meget at lære af Løgstrup, men jeg synes også, der er mere at sige end det, som han havde at sige til os. Så der er også en kritisk diskussion af arven fra Løgstrup, kan man sige. En enkelt nat var han hjemme. Ingen så ham. Mørket skjulte ham. Han red bort, da solen vågnede. Det var herremanden på Voldborg.
Der var krig af Pommern til, og han var i leding, Peter Skram, for kongen bød det. Nygifte fru Ellen sad tilbage, og hun var med barn. He kirke emmer af middelalder, og ingen måtte vide noget om dette barn. Tiden dømte hårdt dengang, så det måtte ske i dølsmål. Og hvis en kvinde af adel vanærede sin slægt, alle ville tro, barn hun skulle føde, var et uægte barn, og straffen, det var indemuringen. Hun fik hjælp af den gamle præst. Tårnkammeret og kirken blev hendes beskytter. Og det var 4 lange måneder med frygt for opdagelse. Hun måtte føde i ensomhed. Og hver time med sin skæbne for øje. Og krigen, den boede i hendes hjerte. Ville herr Peder blive dræbt? Tankerne gik på vandring, når hun i de stille timer gik i kirkerummet. Og slægtens adelsvåben fyldte hende med angst. Så hendes bønner, de gik på himmelfart. Ville de nægte hende den hellige nadver? Gud Fader og Sønnen på himmeltronen syntes dog at vinke beroligende til hende. Det store krucifiks, der er kirkens ældste inventar fra 1400-tallet, har været vidne til meget igennem årene. Lidelse og død hørte tiden til. Men legenden om fru Ellen, den ender som den skal. Det blev lykkelig familiesammenføring over hele linjen. Og det fortælles, at de levede et fromt liv, for der er regnskab over de messer, som de lod læse i kirken. Ja, tro, håb og kærlighed er der stadig plads til i den gamle kirke. De blev fundet på loftet for få år siden. Hel kirke på kanten af Ringkøbing Fjord. Den er lidt i familie med Ribe Domkirke, men den har helt sin egen historie og sine legender. Og de runde vinduer ind til fru Ellens kammer, hugget i én sten, giver stadig lys til rummet.